Og vi er kommet til kapitel 4 i Harry Potter. Nøglebæren. Bang! Der blev igen slået hårdt på døren. Dudley vågnede med et spjæt. Hvem fyrer kanoner af? Råbte han dumt. Under store tumulter kom onkel Vernon springende ind til dem fra det tilstødende rum. Han holdt en rifle i hånden. Nu vidste de, hvad det var, at det lange, tynde pakke, han havde medbragt fra sin udflugt fra bilen var. Hvem der, råbte han. Jeg advarer dig. Jeg er bevæbnet. Der var et stille øjeblik, så brav. Døren blev ramt ned med sådan en styrke, at den sprang direkte af hængslerne og landede på gulvet med et øredøvende rabalder. En kæmpe af en mand stod på dørtrinet. Hans ansigt var næsten skjult bag en lang, pjusket manke og en fuglerede af filtret skæg. Hans øjne glitrede som store perler bag alt det overdådige hårvækst. Kæmpen klemte sig ind i den lille hytte og måtte gå krumbøjet, så hans hoved ikke slog mod loftet. Han bøjede sig ned og samlede døren op og løftede den op på sine hængsler igen. Stormen rasede udenfor og stillede en smule af. Han vendte sig og så på dem alle. Kan man få en kop te, eller hvad? Det har ikke ligefrem været en behagelig rejse. Han tog et par lange skridt hen til sofaen, hvor Dudley sad stivnet af skræk. Ryk dig lidt, din tyksak, sagde den fremmed. Dudley udstødte et halvt kvalt skrig og løb over for at gemme sig bag sin mor, da rædselslagene kryb sammen bag onkel Vernon. Og her har vi så Harry, sagde kæmpen. Harry kiggede op på kæmpens vilde, halvt skjulte ansigt og så de glitrende øjne, rynkede sig sammen i øjenkrogene. Kæmpen smilede til ham. Da jeg så dig sidst, var du kun en baby, sagde kæmpen. Sikke, du ligner din far, men du har dine mors øjne. Der kom en mærkelig, raspende lyd fra onkel Vernon. Jeg forlanger, at de forlader vores hytte omgående her, sagde han. Det er jo regulært indbrud. Og klap i, Drusley, din store frikadelle, sagde kæmpen, og rakte frem efter onkel Vernons gevær. Han fik fat i våbnet og bandt begge ender sammen på det, som om det var lavet gummi. Så smed han det over i et hjørne. Onkel Vernon udstødte endnu en mærkelig lyd, omtrent som en mus, der var blevet trådt på. Men altså, Harry! Vedblev kæmpen og vendte sig bort fra den skræmte Drusley-familie. Jeg ønsker dig en rigtig god fødselsdag. Jeg har en gave med til dig. Måske er jeg kommet til at sidde på den, men den smager sikkert lige så godt. For det, han fremdrog en lettere mast æske fra inderlommen af sin store overfrakke. Han åbnede den med rystende fingre og fandt en stor klistret chokoladekage, hvorpå der stod med grøn glasur: Tillykke med fødselsdagen, Harry. Harry så op på kæmpen. Han ville sige tak, men ordene kunne ikke rigtig komme over hans læber. I stedet fik han fremstammet. Hvem er du? Kæmpen lå venlig. Nå ja, jeg har glemt at præsentere mig. Rubius Hagrid, nøglebærer og godsforvalter på Hogwarts. Han holdt sine store skinkenæve frem og rystede hele Harrys arm. Jeg vil nu heller ikke sige nej til noget stærkere, hvis I har det. Hans blik faldt på pejsen, men med den sammenkrøllede og sode kiksepakke. Han fnøs og bøjede sig ind over det kolde ildsted. De kunne ikke se, hvad han lavede, men da han trak sig tilbage et par sekunder senere, blussede en lystig ild. Varmen bredte sig i den klamme hytte og oplyste den med sin dansende lure. Harry mærkede, hvordan han frysende krop begyndte at slappe af, som om han netop var blevet trådt op i et varmt vand.
bad med vand. Ja. Kæmpen satte sig igen ned på sofaen. Der jamrede sig under hans vægt. Han begyndte at finde alskens ting og sager frem fra sine lommer. En kogerkedel, en fedtet pakke pølser, en ildrager af skellige skåret krus og en flaske med en gylden væske, som han tog en ordentlig slurk af, før han begyndte at lave te. Pølserne blev stukket på den lange ildrager, og inden længe strømmede duften af grillede pølser ud i rummet. Ingen sagde et ord, mens kæmpen drejede pølserne over flammerne. Men det gav et ryk i Dudley, da de seks store, glinsende pølser blev taget i ilden. Onkel Vernon så skarpt på sin søn. Du rører ikke noget, han giver dig, Dudley. Kæmpen lå grum. Nej, din store blæverbudding af en søn behøver vel ikke at blive fedet mere op. Tag det bare roligt, Drusley. Han rakte pølserne til Harry, der var så sulten, at det andre han aldrig havde syntes, han havde smagt noget så godt. Han kunne ikke tage øjnene fra kæmpen. Da han imidlertid stadig ikke havde fået nogen forklaring på, hvad der foregik, sagde han. Undskyld, men jeg ved stadig ikke rigtigt, hvem du egentlig er. Kæmpen tog en slurk af sin te og strøg sig over munden med bagsiden af hånden. Kald mig bare Hagrid, sagde han. Det gør alle andre. Og som jeg sagde, er jeg nøglebæren på Hogwarts. Du kender da Hogwarts? Nej, sagde Harry. Hagrid så aldeles lamslået ud. Beklager, sagde Harry hurtigt. Beklager, brølede Hagrid og vendte sig med et forarvet blik mod familien Weasley, der kryb baglæns op mod væggen. Det er dem, der burde beklage. Jeg vidste, at du ikke fik dine breve, men jeg troede ikke, de ville have holdt alting hemmeligt for dig. Jeg troede da, at du vidste alt om Hogwarts, for pokker da. Hvor tror du ellers, dine forældre lærte alt, hvad de kunne? Lærte hvad? Spurgte Harry. Lærte hvad, tordnede Hagrid. Nej, nu bliver det for meget. Han sprang på benene og syntes i sin vrede at fylde hele hytten. Drusley-familien stod nu og trykkede sig op i et hjørne. Vil I virkelig fortælle mig, at drengen ikke ved noget som helst om noget som helst? Nu syntes Harry, det gik for vidt. Han havde da gået i skole, og hans karakter var da ikke så dårlig. Jeg ved da mange ting, indvendte han. Jeg kan da både matematik og alt muligt. Men Hagrid viftede ham af. Om vores verden, mener jeg, din og min verden. Dine forældres verden. Hvad for en verden? Hagrid så ud, som om han var ved at eksplodere. Drusley, brølede han. Onkel Vernon blev meget bleg og hviskede noget, der lød som bølle. Hagrid stirrede vildt på Harry. Men nu må du da vide noget om din far og mor, sagde han. Jeg mener, de er jo berømte. Du er berømt. Hvad? Min mor og far var da ikke særlig berømte, var de? Du ved altså slet ikke. Du ved ingenting. Hagrid troede sig i håret og stirrede på Harry med et chokeret blik. Du aner slet ikke, hvem du er, sagde han endelig. Onkel Vernon fik pludselig kontrol over sin stemme. Stop, kommanderede han. De kan godt holde inde nu her. Jeg forbyder, at nogen fortæller drengen noget som helst. En modigere mand end onkel Vernon Drusley ville være sunket i knæ ved det blik, Hagrid nu sendte ham. Da kæmpen talte, dirrede stemmen af indestængt raseri. Du har aldrig fortalt ham noget, vel? Du har aldrig fortalt ham om det brev, Dumbledore skrev, da han forlod barnet i din varetægt. Jeg var der selv, og jeg så med mine egne øjne, at Dumbledore lagde brevet under tæppet, Drusley. Og du har holdt det hemmeligt for Harry i alle de år. Hold hvad hemmeligt, sagde Harry ivrigt. Stop, jeg forbyder dig at sige det, råbte onkel Vernon i panik.
Tante Petunia gispede af rædsel. Åh, klap i begge to, sagde Hagrid forarvet. Harry, du er en troldmand! Der blev helt stille i hytten. Kun lyden af havet og blæsten hørtes. Hvad er jeg? Gispede Harry. En troldmand, selvfølgelig, sagde Hagrid, og satte sig igen på sofaen, der knagede mere jammerligt end før, og sank forpustet mod gulvet. Og jeg kan tilføje, du er en af de bedste, når du altså får trænet en smule. Men med sådan nogle forældre som dine, kan du ikke være andet. Og nu synes jeg, det er på tide, du læser dit brev. Harry rakte hånden ud for endelig at modtage den guldige konvolut, adresseret med grønt blæk til hr. H. Potter, gulvet, hytten på klippen, havet. Han åbnede konvolutten, foldede brevet ud og læste. Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Skoleleder Albus Dumbledore er Merlins efterfølger højeste niveau af stortroldmandskunst. Anerkendt Mogwump. Medlem af den internationale sammenslutning af troldmænd. Kære hr. Potter, det glæder os at kunne meddele dem, at de er selvskreven til optagelse på Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Vi vedlægger en liste over pensum og nødvendigt udstyr. Første semester starter 1. september. Vi afventer deres ule senest 31. juli. Venlig hilsen, Minerva McGonagall, viceinspektør. Spørgsmålene sprang frem som festfyrværkeri i hovedet på Harry. Han vidste ikke, hvad han skulle starte med at spørge om, og efter et par minutter fremstammede han. Hvad betyder det, at de afventer min ule? Du store psykofant! Det minder mig om noget, udbrød Hagrid og klaskede sig fra panden med sådan en kraft, at det kunne have slået en okse til jorden. Af en af de utallige lommer fremdrog han en ule. En rigtig levende, men lidt for pjusket ule. Og endvidere fiskede han rulle pergament og en fjerpen frem. Med tungen i mundvigen skriblede han noget ned. Harry kunne godt læse på hovedet, og han så, at der stod. Kære hr. Dumbledore, har overbragt Harry brevet, tager ham med ud for at købe udstyr i morgen. Vejret er redsomt. Håber, du har det godt. Hagrid. Hagrid rullede det lille brev sammen, gav det til uglen, der klemte fast sammen om det med næbet. Så gik kæmpen over til døren og lod uglen vivle afsted i stormen. Han kom tilbage og satte sig ned med en mine, som om det var lige så naturligt som at foretage en telefonopringning. Harry opdagede, at han stod med åben mund og skyndte sig at lukke den. Nå, hvor kom jeg til, sagde Hagrid. Men nu besluttede onkel Vernon for alvor at blande sig. Han trådte frem i lyset fra pejsen, askegrå i ansigtet og rasende som aldrig før. Han får ikke lov at tage afsted, sagde han. Hagrid grøntede. Jeg kan nok se en mokler, som kan standse ham, sagde han. En hvad? Sagde Harry interesseret. En mokler, gentog Hagrid. Det er, hvad vi kalder de ikke magikyndige, og jeg har ondt af dig, fordi du kom til at vokse op i en familie af de værste, mest fantasiløse moklere, jeg nogensinde har set. Men da vi tog ham til os, svor vi at sætte en stopper for alt det nonsens, sagde onkel Vernon. Vi svor, at vi vil uddrive enhver impuls i ham. Troldmand, ha! Hvad skal det dog forestille? I vidste det altså, sagde Harry. I vidste, at jeg var troldmand. Vidste, kvækkede tante Petunia pludselig. Vidste, selvfølgelig vidste vi det. Hvordan kunne du da undgå at være troldmands disponeret, når min ulyksalige søster var, som hun var? Åh, hun fik brev ligesom dig og forsvandt for at tage til den
den skole. Hun kom hjem i ferierne med lommene fulde af haletusser. Hun kunne forvandle tekopper til rotter, og jeg var den eneste, der kunne gennemskue, at hun var en original, en tos. Men min far og mor var nærmest stolte af hende. Og det var altid Lili mig her og Lili mig der. Hun holdt inde for at få vejret, før hun fortsatte sin hissige talestrøm. Det var som om hun i overvis havde brændt efter at få lov til at tale om det. Så mødte hun ham der Potter på skolen, og de stak af for at blive gift. Så fik de dig, og jeg vidste selvfølgelig, at du ville udvikle dig mindst lige så slemt. Bliv lige så mærkelig og unormal som dem, og så gik de hen og blev sprængt i luften, hvorefter vi kom til at hænge på dig. Harry blev helt bleg som et lagen. Han fattede sig og sagde, sprængt i luften? Men I har altid sagt, at mine forældre døde i en bilulykke. Bilulykke, råbte Hagrid og sprang op med fornyet raseri, mens Weasley-familien kryb tilbage i deres hjørne. Hvordan skulle et sølle biluheld kunne udslette Lily og James Potter? Det er en skandale! Det er uhørt! Harry Potter, lige et øjeblik. Fortsætter vi igen. Ja. Det er uhørt. Harry Potter kender ikke sin egen historie, og alle andre børn i hele verden taler om ham. Men hvorfor? Hvad skete der egentlig, spurgte Harry indtrængt. Vreden forsvandt fra Hagrids skækket ansigt. Han så pludselig bekymret ud. Jeg var ikke forberedt på det her, sagde han lavmælt og rystet. Jeg aner ikke, hvad jeg skulle forvente, da Dumbledore advarede mig om, at det kunne være problemer forbundet med at kontakte dig. Jeg vidste ikke, de har holdt det hemmeligt for dig. Åh, Harry, jeg er måske ikke den bedste til at forklare dig det, men nogen skal jo gøre det. Du kan jo ikke tage afsted til Hogwarts uden at vide noget. Han kastede et forarvet blik over på de tre hjørner. Nå, det er nok bedst, jeg fortæller dig alt, hvad jeg ved, men husk, at jeg ved ikke alt. Der er mange mystiske ting, jeg ikke forstår mig på. Han satte sig ned og stirrede ind i ilden et øjeblik, før han begyndte at tale. Det hele begyndte med en fyr ved navn. Men det er utroligt, at du ikke kender ham. Alle i verden kender ham jo. Hvem? Jo, ser du. Jeg kan altså ikke lide at sige hans navn, hvis jeg kan blive fri. Det er der ingen, der kan. Hvorfor ikke? For syv søren, Harry. Folk er jo stadig bange for ham. Du er store kineser. Det her bliver ikke let. Forstår du? Der var engang en troldmand, der blev ond. Så ond, at nogen overhovedet kan blive. Værre endnu endda. Meget, meget værre endnu. Hans navn er... Hagrid måtte synke en klump, men kunne alligevel ikke få ordet frem. Kan du ikke skrive det ned, foreslog Harry. Næh, jeg kan ikke stave til det. Nu vel. Voldemort. Hagrid skælvede. Jeg siger det ikke igen. Nå, men den her sådan troldmand begyndte for 20 år siden at lede efter håndlangere, og det lykkedes ham. Og nogen var for bange til at modsige ham. Andre ville have del i hans magt, for jeg kan godt love dig for, at han fik magt. Det var mørke tider, Harry. Ingen vidste, hvem man kunne stole på, og ingen turde være venlig mod en fremmed troldmand eller heks. Forfærdelige ting fandt sted. Han var ved at overtage alt. Selvfølgelig var der nogen, der gjorde modstand, og han slog dem ihjel på forfærdelige måder. Et af de få sikre steder var Hogwarts. Jeg tror, at Dumbledore var den eneste, der kunne skræmme, du ved hvem. Han prøvede i hvert fald aldrig at angribe skolen, ikke på et tidspunkt. Men altså, din far og mor var de bedste troldmænd. Og jeg, som jeg nogensinde har kendt, de var skolens bedste elever, da de gik på Hogwarts. Det var egentlig underligt, at du ved hvem ikke forsøgte at vinde dem over på sin side allerede dengang. Men han må jo have vidst, at de var for nær knyttet til Dumbledore, og ikke ville have noget som helst med den mørke side at gøre. Senere forsøgte han dog, efter at du var blevet født. Måske troede han, at han kunne overtale dem. Måske ville han bare skaffe dem af vejen. Alt hvad vi ved er, at han dukkede op i jeres landsby på
på Allerhelgens aften for 10 år siden. Du var kun 1 år gammel. Han tog ud til jeres hus, og Hagrids trak med en pludselig bevægelse et nusset lommetørklæde frem og pudsede næsen med et drøn som et tågehorn. Undskyld mig, sagde han, men det er så sørgeligt. Jeg kendte din far og mor, og man kan ikke finde sødere mennesker. Men altså, du ved, hvem slog mig ihjel. Og så er det største mysterium, forsøgte han. Han forsøgte også at slå dig ihjel. Han ville gøre helt rent bord, kan du tro. Eller også synes han bare, at det var en herlig fornøjelse at slå ihjel. Men han kunne ikke. Har du aldrig tænkt over, hvordan du fik det der ar i panden? Det er ikke noget almindeligt ar. Det er, hvad der sker, når man får kastet en stærk, ond besværgelse på sig. Han ordnede din far og mor, og han lagde jeres hus i ruiner. Men det bed altså ikke på dig. Og derfor er du berømt, Harry. Ingen overlever ellers hans onde anslag. Når han først har besluttet sig for at slå ihjel, du er den eneste, Harry, og han har ellers dræbt de bedste hekser og troldmænd i hele dette århundrede. Med Kinnon, Bones, Privet, og du ved ikke mere end, du var ikke mere end en baby, og du klarede dig helt skinnet igennem. Nu bølgede erindringen smertefuldt gennem Harrys hoved. Som Hagrids fortælling skred frem, huskede han det igen, det grønne lys glimt. Og han huskede også noget andet, og meget uhyggeligt, en høj, iskold, grusom latter. Hagrids betragtede ham sørgmodigt. Jeg samlede dig selv op fra ruinhåben på Dumbledores ordre, så bragte jeg dig til din onkel og tantes hus. Sikke engang sluder og vrøvl, sagde onkel Vernon. Det gav et sæt i Harry. Han havde glemt alt om, at familien Dursley var der. Onkel Vernon havde fået samlet sig mod til igen, og han stirrede rasende på Hagrid som med knyttede næver. Nu hører du på mig, knægt, snærede han. Jeg kan godt gå med til, at du ikke er helt almindelig. Men det er ikke værre, end en ordentlig omgang høvl kan få dig på ret køl. Og hvad dine forældre angår, tja, de var nogle værre originaler, ingen tvivl om det. Og de fortjente simpelthen at blive udraderet af denne verden, hvis du spørger mig. De fik, hvad de fortjente, efter at have plejet omsorg med alle de andre festoriginaler og troldmandstyper. Jeg blev i hvert fald ikke forbavset, da jeg hørte, hvad der skete med dem. Jeg altid vidste, at det ville ende galt. Nu sprang Hagrid op fra sofaen og trak en ramponeret lyserød paraply frem fra sin inderlomme. Han rettede den mod onkel Vernon, omtrent som han havde det været et svær, og sagde, jeg advarer dig, Dursley, jeg advarer dig, du siger ikke et ord mere. Konfronteret med faren for at blive spidet af kæmpens gamle paraply, svandt onkel Vernons ord mod atter bort. Han trykkede sig med ryggen op mod væggen og tag. Det var bedre, sagde Hagrid og pustede tungt, i det han igen satte sig. Denne gang blev midten af sofaen mast helt ned til gulvet. Men Harry bekymrede sig ikke om sin onkel. Han havde stadig en masse spørgsmål, og han var utålmodig efter at få svar på dem. Hvad skete der så med du ved hvem? Godt spørgsmål, Harry. Han forsvandt bare i den blå luft. Det skete samme aften, som han forsøgte at dræbe dig, og det gjorde dig endnu mere berømt. Men det er virkelig et mysterium, forstår du. Han var blevet meget magtfuld på det tidspunkt, så hvorfor valgte han at forsvinde? Nogen sagde, at han døde. Tåbelig nonsens, efter min mening. Jeg er faktisk i tvivl om, hvorvidt han stadig var menneske nok til overhovedet at kunne dø. Andre siger, at han ventede et sted derude og ville vende tilbage med frygtelig kraft, når hans tid er derinde. Det tror jeg heller ikke på. De folk, der var på hans side, er kommet tilbage til os. Nogle af dem virkede, som om de lige var vågnet af en transe. De var nok ikke vågnet, hvis han havde tænkt sig at vende tilbage. De fleste af os tror, at han stadig er et sted derude, men han har mistet sine kræfter. Er for svag til at fortsætte med sine onde gerninger ganske enkelt. For der er sådan et eller andet ved dig, Harry, som gjorde det af med ham. Noget fandt sted den aften, noget han ikke havde regnet med, og jeg aner ikke,
hvad det er. Ingen ved det, men på en eller anden måde fik det uskadeliggjort ham. Hagrid så på Harry med et varmt og respektfuldt blik. I stedet for at blive stolt og glad over Harry nærmere af den overbevisning, at det måtte være tale om en misforståelse. Hvordan kunne han dog være en troldmand? Det var ikke muligt. Han havde tilbragt hele sit liv som Dudleys boksbold og tante Petunias og onkel Vernons søndebuk. Hvis han virkelig var en troldmand, hvorfor havde han så ikke for længst tryllet dem til skrubtusser, når de låste ham inde i pulterrummet? Hvis han engang havde overvundet verdens største troldkarl, hvordan kunne det så være, at Dudley altid havde været i stand til at sparke ham omkring som en anden fodbold? Hagrid, sagde han stille, jeg tror, du tager fejl. Jeg tror ikke på, at jeg kan være en troldmand. Men Hagrid begyndte bare at le. Nå, så det tror du ikke. Er der aldrig sket mærkelige ting, når du har været bange eller glad? Harry betragte ilden i pejsen et øjeblik. Nu var han tænkt nærmere over det. Hver eneste mærkelige hændelse, der havde gjort hans onkel og tante så rasende, havde fundet sted i situationer, hvor han var ophidset eller vred. Når han for eksempel bejagtede af Dudleys bande, fandt han altid en eller anden fantastisk måde at undslippe. Når han var bange for at gå i skole, fordi han blev skalperet af enten tante Petunia eller frisøren, så skete der altid det, at håret groede tilbage natten over. Og sidste gang Dudley havde skubbet til ham, fik han jo hævn, at slangen fra Brasilien slap løs i slangehuset og skabte vild panik. Harry kiggede tilbage på Hagrid og smilede. Harrys øjne strålede ham i møde. Eller Hagrids øjne strålede ham i møde. Der kan du bare se, sagde kæmpen. Harry Potter er en ægte troldmand. Bare vent og se. Du skal nok vække opsigt, når du kommer op på Hogwarts. Men onkel Vernon var ikke til at synes at give op uden kamp. Har jeg ikke sagt, han bliver, hvor han er, væsede han. Han skal på Stonewall Kommuneskole, og det vil han blive taknemmelig for. Jeg har læst alle de underlige breve, I har sendt, og jeg bryder mig ikke om, at I forlanger, at han skal købe alt det sære ravelse, tryllestav og bøger om magi. Og hvis Harry vil på Hogwarts, kan en fed mobler som du ikke standse ham, knurrede Hagrid. Du kan ikke holde Lily og James Potters søn tilbage. Du må jo være gal. Hans navn har været på skolens liste over nye elever, siden han blev født. Han er selvskrevet på en af de fineste skoler for heksekraft og troldmandskab i verden. Efter 7 år, der vil han ikke være til at kende igen. Der vil han komme til at gå sammen med de unge mennesker hans egen karakter. Det i sig selv vil være lidt af en forandring, og han vil få den bedste lærermester, Hogwarts nogensinde har haft, Albus Dumbledore. Jeg har ikke tænkt mig at betale noget som helst for alle de der tryllekunstnere, skreg onkel Vernon. Men nu var det gået for vidt. Hagrid skreg paraplyen og vivlede den over sit hoved. Prøv aldrig, tordnede han, at fornærme Albus Dumbledore, mens jeg hører på det. Han lod paraplyen suse og pegede på Dudley. En violet lys eksploderede med en lyd som fyrværkeri. Der hørtes et skingert hyl, og i næste sekund hoppede Dudley omkring med sine hænder på sin tykke bagdel. Han hvinede som en gris, og da han vendte sig om, så Harry, at der faktisk stak en grisehale ud i et hul i buksebanen. Onkel Vernon brølede, mens han trak tante Petunia og Dudley ind i hyttens anden værelse. Han standsede i døråbningen og kastede et sidste forfærdet blik på Hagrid, før han forsvandt bag døren, der blev smækket med et brag. Hagrid kiggede ned på sin paraply og strøg sig gennem skægget. Oh, det går ikke, jeg mister besindelsen på den måde, sagde han. Men det virker nu heller ikke så godt. Jeg har tænkt mig at forvandle ham til en gris. Men måske var han i forvejen så stor en gris, at han kun manglede halen. Han sendte Harry et skævt blik.
under dit buskede øjenbryn. Jeg vil være taknemmelig, hvis du ikke nævner det her for nogen på Hogwarts, sagde han. Jeg må egentlig ikke udøve magi. Sådan set. Jeg fik lov at lave en lille smule kunstner for at følge efter dig og sende dig alle brevene. Det var faktisk en af grundene til, at jeg meldte mig til jobbet. Hvorfor må du ikke udøve magi, spurgte Harry. Tja, jeg har jo selv gået på Hogwarts, men jeg blev smidt ud. For at sige det, som det er. Efter tredje år. De knækkede min tryllestav midt over og alt muligt. Men Dumbledore nu må blive som nøglebærer. Han er en flink mand, ham Dumbledore. Hvorfor blev du smidt ud? Det er ved at være sent. Vi får travlt i morgen, sagde Hagrid med høj stemme. Og vi skal ind til byen og købe dine bøger og alt det andet. Han tog sin store sorte overfrakke af og smed den over til Harry. Du kan godt sove under den, sagde han. Jeg er ligeglad med, om den bliver krøllet. Jeg tror, jeg har et par 7 sovere i en af lommerne.